Okay, et kondital siger noget om, i hvor god form man er, ved at måle på maksimal iltoptagelse per minut, og så dividerer man med lavingsvægten. Og så kan man ligesom sammenligne sig med andre folk. Okay, der er forskellige måder, man kan tage teste sit kondital på. Der er noget, der hedder en indirekte submaximal test, som er sådan noget som vores rymning-step-test. Og det viser egentlig ikke helt, hvad ens kondital er helt præcist, fordi man ikke yder til sit maksimale, men det er ligesom en stikprøve. Man tager kun noget af det. Og så er der en indirekte maksimal test, som for eksempel en Cooper løbetest eller en BIP-test, hvor man yder indtil man ikke kan mere. For eksempel man bliver ved med at sætte watt-tallet op på cyklen efter noget tid, og så bare bliver ved med at gøre det. Og så indtil man simpelthen ikke kan træde pedalerne rundt, så kan man tjekke, hvad ens kondital er. Normalt, når man måler et kondital, så er det sådan en laboratorieundersøgelse, hvor man måler ens maksimale iltoptagelse. Men ved indirekte kondital, så finder man ligesom ud af det efter gæt eller nogle antagelser, man har lavet. Og så kan man fx lave rygning-step-test, og så på den måde regne det ud. Ja, for at finde sit kondital skal man jo bruge den maksimale iltoptagelse, og jeg har regnet det ud i procent. Der er 21% oxygen i luften, i den normale luft, vi trækker ind. Man kan ikke optage det hele, så man skyder cirka 16% ud, hvis man er sådan normal. Og det vil altså sige, at man har optaget 5% af oxygenen. Okay, jeg vil lige sige lidt om, hvad der er dårligt, og hvad der er godt og rigtig godt at have som kondital. Og som I kan se øverst her, så er det rigtig dårligt for en mand at have under 43 i kondital. Og det er altså, vi har lavet den her, de her tal har vi fundet ud fra, eller vi har antaget, at folk er mellem 15 og 19 år. Og for kvinder er det rigtig dårligt at have under 28. Og det er godt, hvis en mand har fra 49 til 56, så har man et godt kondital, og kvinder, det er så fra 35 til 43. Og man er rigtig, rigtig god, altså elitegod, hvis en mand har fra mellem 70 og 80 i kondital, ja, og en kvinde har et rigtig godt kondital, hvis hun har et kondital på mellem 58 og 64, og det er altså stadig mellem 15 og 19 år.